Christina kan ikke finde ud af at åbne champagneflasken. Har du trykket på den der optag? Ja. Christina. For helvede skal jeg gøre det, eller hvad? Ej, okay, Christina, så du, hvor hurtigt jeg gjorde det? Det er ikke sådan, så den springer hurtigt tilbage i maven på mig, vel? Nej, fordi vi har ikke rystet den, så den kommer ikke til at skumme. Ej, hvor er du dårlig, mand. Læg dog kraften i, skib og altså, der skræk. er et eller andet, den der sten eller sådan noget. Her kommer den. Ah! Nej. Jeg skal prøve at springe sådan en her. Jeg kan godt se det første gang. Hun sådan rører ved noget, der er langt. Der kom den! Billig Assi champagne fra Netto. Er det bedste. Ja. Ej, hvor er du ulækker, mand.